Godmorgen. Velkommen til. Alle folk er taget afsted. Bjørn og Karsten er taget hjem. Allison er taget tilbage til Hamburg. Anja er taget på arbejde. Silas er også taget hjem. Så nu har jeg huset for mig selv. Det er fandme dejligt. Jeg er ikke klar over, sådan, hvor meget jeg når at forlade i dag. Jeg har egentlig lidt en plan, om jeg skal sætte en låge i den der nyttehave. Hvis vejret holder. Så det er nok det eneste, jeg sådan har i planer i dag. Så skal jeg købe ind, så jeg har til aftensmad. Det er det. Så lykkedes det mig at få en flåt på benet i går. Jeg er ret sikker på, at det er Folmer, der har taget den med ind til mig. Men sådan midt på inderlåget. Rigtig, rigtig dejligt. Jeg hader parasitter. Nå, anyway. Lige nu står den på kaffe og lidt light gaming. Så ja. Yeah. Jeg tror, jeg pakker det her kamera ned og går ud og tager nogle billeder. Sådan klik, klik. Det vil jeg være for lang tid siden. Og der er nogle fede skyer, og ja. Yeah. Jeg har lyst til at være udenfor, så det er det, jeg gør nu. Det her, det er lige ved siden af, hvor vi bor. Hvor der er det her naturpleje med højlandskvæg. Lover og det hele. For et par år siden, der bissede de her dyr mod Maja og Karoline og så videre. Men der er en sø hernede, der er ret fed at tage billeder af. Så ja, jeg trodser farerne, for det er meget, meget farligt højlandskvæg. Jeg havde ikke plads til at have en tripod med, magtede ikke at slæbe det, så nu er jeg brugt en kamerataske til at tage noget timelapse hernede. Prøv lige at se her. Og så købte jeg mig en mælk. Der er nogen ved Arla, der har tænkt, hvad får du også? Hvad skal vi skrive på den? Skriv det hele. Der står været stop uro, nørd, happiness, en kvart liter tillid, oh my god, swag, froderen, mælkekram, bavs, kojuice, kids, party, yip yip. What the fuck er det? Det er sådan lidt fedt, at vi bor i en by, hvor der er så meget natur og lækkerhed. Altså, det her, det er hegnet ind af Aarhus Amt for lang tid siden, og nu er det Bygningsstyrelsen, der ejer området. Hov, blæser det. Og det betyder, at der er højlandskvæg i skåret. Jeg tror, hele det her... kan du stille skarpt på mig, tak. Sådan der. Jeg tror, hele mit haveprojekt med at grave en havelåge ned og sådan noget, det bliver udsat. Det bliver ikke i dag. Det magter jeg simpelthen ikke. Men ja, jeg mangler bare lige at købe ind og lave mig selv noget mad og sådan lidt, og så står den ellers på gaming resten af dagen. Så jeg tror, jeg vil opgive at holde kameraet med i hånden, og så vil jeg sige tak for i dag, og tak fordi I så med, og ja, så ses vi i morgen. Nu har jeg huset for mig selv igen. Jeg skal lige have et par timer bøjet, fordi jeg er stadigvæk kvæstet.